Ja, her står jeg så med Mia Blichfeldt og Julie O, som er med for første gang, første års U15. Hvordan er det at være med? Det er sjovt. Og det er en oplevelse, og man får nogle gode kampe, og man prøver at spille mod nogle andre, end man plejer. I spillede landskamp i går. Hvordan gik det? Vi tabte desværre, men jeg synes, vi kæmpede godt, og vi gjorde, hvad vi kunne. Blev man sådan lidt nervøs, når nu man var med for første gang, og man så skulle prøve at spille sådan en landskamp der? Ja, lidt, for der var også mange mennesker, og de sådan stigede på en, og så var der også... Ja, det var lidt nervøs. Spillede du med i landskampen, Julie? Ja, jeg spillede damedobbel. Og hvordan gik det så? Vi vandt, mig og Sara. Nu starter den rigtige turnering, så hvordan, har I nogle forventninger til, hvordan det går? Det tror jeg kommer til at gå rigtig godt, og det bliver sjovt at spille mod nogle andre, man ikke har prøvet at spille mod før. Har I nogle målsætninger for turneringen? En medalje vil da være meget godt. Det vil da være meget godt. Nå, men vi takker af herfra med Mia og Julie.